since it's Christmas time when all the lights are coming on at night. Scarf for everywhere we go, we're leaving footprints in the snow. Drive aside, the fire's glow, awaiting Santa's ho ho ho. Christmas time is finally here, shout for joy and sing with cheer. Sound of laughter in the air, peace and love are everywhere. Hej, velkommen til Skovstræk Podcasts juleblog. Jeg har tænkt mig at kaste mig over det her projekt i år, hvor at man laver en lille bitte video hver dag i december. Det er en kæmpe udfordring for mig, men jeg har måske lavet lidt på forhånd til det her, sådan jeg forsøger, at jeg kan være med hver dag. Ja, julelyset er tændt, og ja, det er jo bare at gå i gang. Min julevlog har jeg tænkt mig, at det skal være en gennemgang af nogle af de works in progress, jeg har liggende. Jeg har jo en del, og derfor så tænker jeg, at det kunne være lidt sjovt, at hver dag lige genopfriske, hvad det er, jeg har liggende, både for jer og for mig. Først og fremmest så skal vi selvfølgelig lige omkring dagens julegodte. I dag er det brændte mandler, der er på programmet, og det knaser jo rigtig godt, hvis jeg spiser det, imens jeg sidder her og snakker med jer. Det skal jeg nok prøve på at lade være med. Ja, og så er det jo dagens whip, vi skal i gang med. Work in progress, eller som vi siger på dansk, igangværende projekt. Jeg er jo sådan en af dem, som ikke rigtig tror på det her med ufærdige projekter, at man har det. Jeg har kun igangværende projekter. Nogle gange så kan jeg have nogle igangværende projekter, som ikke bliver til noget. Det vil sige, at når jeg genser dem, efter at de har ligget og marineret lidt, så kan det godt være, at de ikke taler til mig mere. Og så bliver de jo bare skrottet, og så bliver det til noget andet. Det er der jo ikke nogen skade i. Jeg er også en af de personer, som ikke bliver stresset af at have mange projekter liggende. Jeg har det lidt som om, at jeg, når jeg finder et igangværende projekt, som har ligget og marineret lidt, at det er lidt ligesom at se en gammel ven. Forstået på den måde, at mange af de her projekter har jeg jo allerede brugt meget tid på, og har nyt rigtig meget at lave. Og derfor så er det lidt sjovt at så gense dem, og ja, reconnecte med dem, hvis man kan sige det på den måde. Ja, og så kan jeg blive igen begejstret over projekterne, som jeg egentlig har valgt for længe siden, fordi det er jo bare mega hyggeligt at se dem igen. Ja. Og så er jeg nok også sådan en person, som jeg har jo meget garn liggende, og jeg tror, der er mange, der bliver stresset, hvis de har et stort garnlag eller garnsamling liggende. Og så har mange igangværende projekter. Som sagt, jeg bliver ikke stresset af de her igangværende projekter, og at min garnsamling er ret stor, det gør jo bare, at jeg kan starte på projekterne. Hvis jeg har garnet liggende, så kan jeg ikke se nogen grund til, hvorfor jeg ikke skulle starte et projekt op med det. Det om det ligger som et igangværende projekt, eller om det ligger som noget garn i min samling, det er jo i og for sig lidt lige meget i min bog. Og det er igen, fordi jeg bliver ikke stresset af at have mange projekter liggende. Det ved jeg, at der er nogen, der gør, og derfor så kan de ikke arbejde på den måde, som jeg gør. Men det var bare lige en lille forklaring på, hvorfor at jeg har så mange projekter liggende. Og hvorfor det også godt nogle gange, eller oftest, tager mig enormt lang tid at færdiggøre et projekt. Det har selvfølgelig også noget at gøre med det her, om man strikker af nød eller af for sjov, hvis man kan sige det sådan. Jeg strikker typisk ikke for at få produktet. Jeg strikker typisk, fordi jeg synes, selve processen og selve det her strik, det er det, der giver mig noget. Ja, jeg mangler ikke strik, tror jeg. Det tror jeg egentlig ikke, nogen af os gør. Og hvis det er noget, jeg hurtigt skulle fat i, så kunne jeg lige så godt gå ned i en butik og finde det. Så
Jeg strikker, fordi jeg synes, det er sjovt, og derfor så har jeg også mange af de her igangværende projekter liggende. Der er jo ikke nogen deadline på det. Det er der selvfølgelig, hvis man teststrikker, men ellers er der ikke nogen deadline, og det synes jeg også er lidt befriende. Dagens igangværende projekt, lad os komme til det. Det er, jeg skal også prøve at holde det lidt kort. Dagens igangværende projekt, det er et gensyn med en af de projekter, jeg pt. Arbejder en del på. Det er min datters regnbuetrøje, som nu skal være en kjole i hendes øjne. Den ser sådan her ud. Der har vi farverne. Det er jo det her garn, som jeg købte på Fanø fra Walk Collection. Det er jo bare noget super flot, som Kirsten fra Knit & Color, hun hjalp jo med at finde de her farver. Og jeg er nede ved den orange nu, og det betyder, at jeg mangler kun 2 farver mere. Så er jeg faktisk der, hvor jeg ikke har mere garn til den her. Så kan jeg selvfølgelig supplere op med den hvide, hvis jeg ikke synes, den er lang nok. Egentlig skulle det bare være den trøje, men nu bliver det til en kjole. Den her, den har ikke nogen opskrift. Den bliver freestylet fuldstændig. Jeg strikker på Chaogu træpinde. Det er ikke normalt min kop te, men nogle gange så skal man tage det, man lige har liggende, og det var lige dem, jeg havde liggende. Plus at de er træpinde, og når jeg strikker på et superwash garn, så er det rart, at det ikke glider helt så hurtigt. For mig i hvert fald. Det var dagens igangværende projekt. Jeg tænker, at de her videoer skal være lidt korte, så jeg kommer ikke til at gå så sindssygt meget ind i den. De kommer også i min almindelige podcast. De bor i den her projekttaske. Normalt viser jeg jo ikke projekttasker frem. Den her vil jeg gerne lige vise frem. Det er hende, der hedder Vincent på Eva Vincent på Instagram. Jeg skal nok lige skrive det hernede. Hun laver nogle rigtig, rigtig fine projekttasker. Jeg har faktisk en del af hendes liggende, og de er også til at komme til for penge. Så fordi det er den første, så vil jeg også lige snakke om et projekt, som jeg er blevet logget med på. Det er jo sådan, at for nogle år siden, så udkom der en opskrift, som hedder Never Not Gnoming. Og jeg kan ikke lige huske, hvad det er, den skriver det hernede, hvem der har lavet den. Og dem strikkede jeg faktisk nogle af, sådan nogle små nisser. Jeg har lige fundet dem frem her. Så nogle små. Hende her, hun har så. Jeg lavede lige en her. Jeg laver faktisk lige 4. Fordi de er lidt sjove at lave herop til jul. Men jeg har faktisk lavet dem før, og det havde jeg bare glemt. Hvert år, så laver hende her, der har lavet de her nomer. Hun laver en julekald. Hvor at man hver dag får et lille clue. Og så når at vi når den 24. så har man sin lille mystiske julenom. Det synes jeg lød super hyggeligt, da Maja, som vi også kender som Traxa Lady, hun præsenterede mig for det. Jeg må ærligt indrømme, at Maja, hun er et farligt bekendtskab for mig, fordi hun leder mig simpelthen i fordærv og får mig med på alverdens ting og sager, og det er super skønt. Det er virkelig skønt at møde nogle mennesker, som man godt kan lide at være sammen med og har noget godt sammen med. Maja, hun har faktisk også været så sød, at hun har givet mig en lille projekttaske til det her projekt. Det er fordi, hun, som hun sagde, enhver nom skal have et hjem, så hun lavede den her. Og jeg er jo grøn freak, og så med guld, fordi det er jul, og en lomme med bjælle, og guld indvendig, og strop, og det hele. Altså, jeg er jo lige ved at tude, da jeg kom hjem, så tudede jeg måske lidt, fordi jeg synes simpelthen bare, at det er fantastisk, når at, vi mennesker er gode ved hinanden, og jeg synes virkelig, at Maja her forkaler mig. Så tusind tak til Maja, hvis du ser med her. Den er jeg virkelig, virkelig glad for. Det garn, jeg vil strikke min lille gnom i, det vil jeg også lige præsentere. Og det rasler. Det rasler lige lidt, det her garn. Det er det her sæt, som jeg for længe, længe siden har købt ved Kleogarn. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er helt vild med Kleos farver. Og jeg synes bare, at
hun har jo farvet i så utrolig lang tid og laver bare noget super flot. Det her sæt, det består af 5 x 20 gram super single super merino, som løber 366 meter per 100 gram. Det er det sæt, som hedder Oktober. Nu tager jeg lige ud af posen. Så kom det ud af posen, og her har vi farverne, oktoberfarverne. Og det her, det bliver altså til min nom. Jeg ved godt, det ikke er særlig julet, men så kan den jo få lov til at pynte lidt længere tid i mit hjem. Og måske endda blive taget lidt frem i efteråret, fordi det er de her efterårsfarver. Det er faktisk også sådan, at når jeg kommer til at så gennemgå min adventskalender, så har jeg også Clives adventskalender. Hun lavede en adventskalender for 2 år siden, og jeg var helt blown away over den. Den var helt fantastisk. Så jeg er virkelig, virkelig spændt på den. Og jeg vil så sige, at selvom at det var advent i søndags, så har jeg ikke åbnet mine adventspakker endnu, fordi det tænkte jeg, at jeg ville lave en lille unwrapping her den 1. december med det. Så kommer vi til de her advents-unwrappings. Det er faktisk sådan, at nu meldte jeg mig på den der Never Not Gnoming, og det er jo nogle meget små clues hver dag, så jeg tænker, at det kan jeg godt nå, og så have noget ved siden af os. Og har jeg ikke ret mange igangværende projekter? Jo, det har jeg. Men skal vi ikke også starte nogen op i december? Selvfølgelig skal vi det. Så i juni, august, juli, juni, juli eller august, der gik jeg noget af mit lager igennem, og nogle af de projekter igennem, jeg gerne ville lave. Og så fandt jeg 4 projekter frem, inklusiv garn, og pakkede det ind. Og så er det mine adventsgaver, som jeg ville arbejde på, at jeg så også lige havde købt 2 andre adventskalender plus den her fra Birkeberg, som jo er Matador. Det kunne jeg jo ikke. Altså, enhver Matador-fan måtte jo have en julekalender med Matador-garn. Det kan jo ikke være anderledes. Men jeg havde altså pakket dem her ind, og det synes jeg da selvfølgelig, at jeg holder ved, at jeg skal have de kalendergaver alligevel. De her, de var pakket ens ind, så jeg vidste ikke, hvad for et projekt, der kommer hvornår, og min hjerne er alligevel så dårlig, at jeg kan ikke huske, hvad det er, jeg har valgt ud for projekter, så det var meget en overraskelse for mig, hvad det er, der kommer. Det her, det er hvad der kom frem den første søndag i advent i min lille adventskalender til mig selv. Og det er intet mindre end et kit fra Ghana, som jeg har købt for ret lang tid siden, efterhånden måske et års tid siden. Fordi jeg ville helt gerne lave de her pulsvarmere. Det skulle jeg selvfølgelig gøre. De strikkes i det her garn, som hedder Trollius, som er en 100% yak garn og løber 55 meter per 50 gram. Og så skal jeg jo have lavet de her pulsvarmer. Der er en lille smule hulmønster på, men det her, det tror og håber jeg altså på, at selv jeg kan komme igennem. Det er jo strikket på ret store pinde, så pin 6 og 7, alt efter hvad for en størrelse man skal have. Så det skulle ikke være et projekt, der tager alt for lang tid, det her. Så kommer vi til adventskalenderen fra Cleogarn. Og de er altså alle 4 pakket ind i sådan nogle stofposer her, som man jo kan bruge til alting. Og så har de lige fået sådan en lille julesløjfe på. Det er jo bare, alle skal jo have lidt glimmer, når det er jul. Den her adventskalender, den Cleo, hun laver sådan et tema, hvor hun bliver inspireret af et eller andet. Og her, der er det inspiration fra nødeknækkeren. Og hun giver sådan et lille kort med, hvor hun skriver inspirationen og sådan noget. Sidste gang, jeg havde hendes adventskalender, der var det, A Christmas Carol af Charles Dickens, som var inspirationskilden til det. Og som sagt, var den bare helt fantastisk. Så det her, det er altså virkelig, virkelig spændt på. Og jeg har allerede åbnet den. Jeg har ikke kigget ned, så lad os nu se, hvad der kommer op. Og så kommer der altid sådan et lille kort med her, så man ved, hvad inspirationen er. Og nej, så er der den fineste lille sådan en lille jule en man kan klistre op.
den er jeg ret sikker på, at en af mine unger snupper. Garnet. Jeg har valgt den base, der hedder Swip, og det er, 50% superwash merino og 50% silke. Løber 400 meter per 100 gram. Jeg starter lige med at læse, hvad der står om det her garn, fordi jeg synes, det er en del af den her adventskalender. Første søndag. Den hedder Clara. Den lille pige Clara er historiens hovedperson. Herr Drosselmeier, børnenes onkel, underholder med tryllekunster og har lavet legetøj til hende og hendes børn. Clara får en nøddeknækkerdukke i træ, som hun bliver meget glad for. Fritz prøver at tage den fra hende, og den falder på gulvet og går i stykker. Drosselmeier får den dog repareret. En mus løber over gulvet og skaber panik i stuen, men den bliver jaget væk, og aftenen fortsætter med dans. Da julefesten er slut, går alle i seng, men så begynder eventyret. Og så skal vi se på garnet. Som sagt, det er garnbasen Swip, som er det her superwash merino og silke. Og her er den. Og her skal vi huske, det er Clara, det er den lille pige. Jeg skal finde det. Der har vi den. Og det her, det er jo så den, der hedder Clara. Det er den lille pige, som får nødknækkeren. Den er bare så fin. Jeg synes, det er fantastisk, når der er de her fortolkninger på, hvem det er og sådan noget. Altså, og når det så rammer noget, hvor man tænker, det kan jeg faktisk godt se, at det er en lille pige. Lidt fint lyserødt og lidt sådan hvideligt, og den er bare så fin. Og så læg lige mærke til, at banderolen, det er også adventskalender 2021, nødknækkeren. Og der står selvfølgelig også, at det er Clara, det her. Clara, det har du bare gjort godt. Igen, så må jeg sige, at hun skuffer mig i hvert fald ikke. Det var adventskalenderen fra Klevegarn, og som sagt, så har jeg to, for uden den, jeg har lavet selv, fordi man skal jo aldrig gå ned på adventskalender eller julekalender i det hele taget. Den næste, den er fra Landbokvinden. Jeg tror, det var i oktober, at hun lavede ud, at hun lavede en lille adventskalender. Det skulle være sådan en lille en, skrev hun, men den bliver jeg simpelthen også nødt til at have, fordi jeg er kæmpe fan af, hvad Marie laver. Det er måske også lidt med navnet at gøre. Det ved jeg ikke. Alle hendes pakker, de er også virkelig smukt pakket ind med sådan en brun pakke her, og så med en lille blomsterting her for toppen. Det er der på dem alle fire. Det er bare så fint. Så lad os se, hvad der er i første søndag, jeg vandt fra hende. Jeg skal lige have den her op. Det er en klips. Nu skal de se. Nu ryger det hele nok fra hinanden. Ah! Lad os så se, hvad der kommer her. Åh, den er flot! Shit, mand. Undskyld. Her er vild te. For det første, så tager vi lige garnet bagefter. Det er ret vild med. Vild te. Og det er... det er simpelthen alle sammen urter, som hun har plukket i haven, eller vild uberørt natur. Og det indeholder himbeerblade, brændenælder, gederams, lindeblomster, rødkløver, mynte, ananas, salvie, skivekamille, morgenfrue, kornblomst, rosenblad, tørret papaya og så nogle eteriske olier, bergamotolier. Holy moly, det var noget af en blanding. Den glæder jeg mig meget til at smage. Jeg er jo heldigvis te-drikker frem for kaffedrikker, så det passer mig jo utrolig godt, når der er te med. Så kommer vi til garnet. Det er hendes vildnæsgarn, som løber 200 meter per 50 gram. Hun har skrevet det plantefarvet med valnød, krab og cochinille. Og nu skal I bare se. Det er bare så meget jul. Men man kan også bruge det på et hvert andet tidspunkt, hvilket som helst andet tidspunkt. Det er faktisk meget sjovt. De ligger meget op ad hinanden. Og det var krab, valnød og cochinille. Det kan være, jeg skal prøve med krab, valnød og cochinille. Den her, det var jo kun cochinille, der gik
gik amok, lavede noget helt andet. Men se det her, Marie, hvor er den smuk! Jeg er vild med den. Og jeg har faktisk noget af hendes vildnæsgarn liggende, og det kan jo godt være, at det kan bruges sammen, men det kan også bruges sammen med alt muligt andet. Den er altså også virkelig, virkelig glad for. Og sidst, men bestemt ikke mindst, så kommer unwrapping af den 1. december af Matador-kalenderen. Jeg lægger de her afsnit op om aftenen, så håber at dem, der også har Matador-kalenderen og ser med her, de har haft mulighed for at pakke deres op. Ellers så kan I jo gøre det i starten af afsnittet, fordi så ved I ligesom, at det her det kommer ud i slutningen. Hvis du ikke har pakket dit op, så kan du bare lige lukke øjnene, og så skal jeg nok sige til, når jeg er færdig med at pakke den op, hvis du ikke lige når det i dag. Jeg har hængt mine op her på opsatstavlen. Jeg plejer faktisk ikke at være særlig god til at hænge min kalender op, og det er mega ærgerligt, fordi det er jo så lækkert at gå og kigge på, og det er endnu mere lækkert, når man skal åbne dem. Så, men lad os tage den første her. Og den 1. december, den hedder, de har altid været en fin mand, hr. Svan. Skal vi se. Jeg synes, det her det er en fed idé. Farv 24 minis, inspireret af Matador. Det er, jeg mener, det er 20 grams minis, så der er altså ret meget garn i de her minier. Og det passer også fedt med, hvis man laver nomer, eller hvad ved jeg, så kan man bruge dem efterfølgende. Og lad os så se. Her er den. Jeg skal lige have kameraet til at stille skarpt her. Så jeg gør lige sådan her, sådan at vi får den skarpe. Der er den. 1. decembers Matador. Unwrapping. Hr. Svan. De har altid været en fin mand, hr. Svan. Det er jo altid sådan, at når man har de her julekalender, eller garnklubber, eller adventskalender, som er inspireret af tv-serier, bøger, eller hvad ved jeg, det kan være, så har man jo altid selv en eller anden forestilling, hvis man er fan, eller har læst bøgerne osv. Så har man altid selv en eller anden forestilling om, hvad der kunne gemme sig i det. Og det er altså ret sjovt, fordi jeg har jo kigget på alle de her, og har jo gået og været spændt på, hvad for nogen, der kommer ud af det. Og ja, af min arm, den har jeg en forestilling om helt sikkert, og det bliver ret sjovt at se, hvad der kommer ud af de her. Og den her, den ligger meget langt fra, hvad jeg havde i mit hoved forestillet mig. Dermed ikke sagt, at den ikke er smuk og brugbar og så videre, men det er så sjovt, at vores hjerner, de fortolker det så forskelligt. Og det er også en sjov opgave, tænker jeg, som garnfarver, at skulle lave den her løs fortolkning af de her serier og karakterer og citater. Ja, så det var dagens unwrapping, og der var ret meget unwrapping. De næste par dage kommer ikke til at vare så lang tid, fordi der kommer jo kun til at være Matador unwrapping ud over lige adventsafsnittene. Men det er nok egentlig også rigeligt, fordi det er jo ikke meningen, det her det skal være de længste afsnit. Ja. Det var vist det, der var her den 1. december. Og jeg har slet ikke fået spist nogle af mine brændte mandler, men det skal jeg nok gå ombord i her bagefter, når jeg skal til at så i gang med første clue. Ej, den begynder at tykke allerede. Når jeg skal til at i gang med første clue af den her gnom. Det er altså svært at have det ind i munden uden at tykke. Nå, det var 1. december. Jeg håber, at I har kunnet lide at se med her. Som sagt, så bliver de næste par dage lidt kortere. Meget kortere, har jeg sandsynligt, fordi der var lige lidt intro og så videre til det her. Men kan du have det godt, til vi ses i morgen. Hej!